Så det højere i. Hvordan lyder det? Kan du huske det? I. Det er lange. Skal den der? I. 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 Nemlig bogstavsnavn. I. Må jeg høre igen? I. Ja. I. I. Der var han. En gang til. I. I. Godt. Så går vi hen til, og så siger vi I. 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 Så siger vi I. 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 Der er bare for den. Og så siger vi I. I. Ja, det var ikke meget, den var for. Jeg skal prøve det. I. Jeg tror, jeg vil læse ned. Jeg kan mærke min luft hernede. I. I. Den er ikke meget for, synes jeg. Ja, du er bedre til end mig. Det var flot. Så skal vi have O. Hvordan er der O? O. Rigtigt. Så siger vi O. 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 Hop, det må ikke være for. O. O. Må jeg høre igen? O. Ja. O. Og så siger vi O. O. Der var god. Og så kommer det lange. O. Der var en god. Det er nytårsaften. Det er nemlig det. Det er lidt hyggeligt, ikke? Mm. Ja. Så kommer vi til U. U. Og så siger vi U. Den var god. Og det var uhyggeligt. Det er Halloween, tror jeg. Ja. Så har vi Y. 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 Og Y. Ja. Så har vi Æ. Og Æ. Og Æ. Der er en god, hva'? Vi er gode til det lange. Og så har vi Ø. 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 Ja, den er god. Og så en lang. Ja. Så har vi Å. O. Skal vi have til at stå stille? Kan så stå stille. Å. Hov. Å. Å. Og den er til Å. O. Ja. Og så Å. O. Å. O. Å. O. Å. Og Å. Hjælp! Hjælp!